Hej til alle, der skulle kigge med igen. Et spørgsmål, der har fået meget på det sidste, det er, hvorfor jeg ikke spiller computer. Eller PC, hvorfor jeg spiller på konsol i stedet for. Og det tænkte jeg. Normalt så siger jeg bare, at jeg er dårlig til det, og det er jeg virkelig også. Og det er sådan pointen med den her video. Det her, det er faktisk computerspil. Eller det er PC-udgaven af Call of Duty 4 Modern Warfare. Det er ikke et kønssyn. Specielt ikke for folk, der kan finde ud af at spille computer. Men jeg ved ikke, jeg kan bare ikke. Det er virkelig ikke min stærke side. Så nu tænker jeg, hvis I ikke tror på, at jeg virkelig er dårlig til det, så uploader jeg en video for at bevise det. Og det her, det er mit bevis på, hvorfor jeg ikke spiller computerspil. Og hvorfor jeg foretrækker en konsol. Fordi jeg er virkelig røvlænd til det her. Men for at gå lidt mere i dybden med det. Jeg er også i bund og grund vokset op med en PlayStation controller i hånden. Det er selvfølgelig også noget at sige, at jeg altid har spillet PlayStation, så jeg har været formfaktoren af selve controlleren har ikke skiftet nogen drastisk drastiske ændringer til det overhovedet. Så det er jeg vant til. Jeg har det sådan specielt når hvis vi tager et spil som Call of Duty, så når man spiller på en konsol, så er alle på lige fod i form af hardware og i form af hvad du har, altså at styre med en controller. Hvorimod hvis du er på en PC, så har måske en anden, så er der måske en, der har fremtidslignende muse og tastaturer, der kan gøre alt muligt sygt. Jeg så for eksempel, en af mine venner, han har en mus, hvor han er i stand til at gøre et burst-våben ind til et fuldautomatisk våben. Det ved jeg godt, det er muligt i Black Ops 2 nu, men det var det jo ikke i tidligere Call of Duty-spil. Det er sådan lidt, det synes jeg ikke er fair. Jeg synes ikke, man har en chance, hvorimod. Hvis vi er på en konsol, så har vi stort set alle sammen samme udgangspunkt, hvor vi kan kæmpe mod hinanden på en fair måde, så at sige. Det kan måske også bare være mig, der whiner lidt og ikke lige gider investere sådan 15.000 i udstyret til en computer. Men det er mig, måske. Eller så, ja. Det vil jeg synes, det virker mest logisk. Altså plus det faktor, det er, at hvis computerspil, de ser bedre ud end en konsolspil. No doubt der. Sådan er det bare. Det er fakta. Det kan man ikke komme udenom. Men sådan som vi ser udviklingen hos computerspil, så er det også mere nødvendigt at skifte komponenter sådan oftere. Nu kan jeg prøve at se, jeg synes hele tiden, der kommer nye Intel-processorer, som skal erstatte den gamle. Og det, ja, jeg ved godt, det er ikke nødvendigvis, eller det er ikke nødvendigt at udskifte, men hvis du vil køre, det er mere optimalt, det er mere flydende, og være fremtidssikret, så skal du opgradere dine komponenter i computeren. Det sker jo ikke i en PlayStation. Den holder et vist antal år. Nu kan vi se, at PlayStation har holdt din del over, jeg tror efterhånden det er 7 års tid eller sådan noget. Hvis vi tager fra amerikansk udgivelsesdato, hvor den blev udgivet i 2006, og vi er i 2013 nu, ikke? Det er 4, 5, 6, det er 7 år, den har holdt indtil videre. Hvilket jeg må sige, det tror jeg ikke en computer gør. Så kan det godt være, at vi ikke har super grafikker eller sådan noget, men vi har et færre udgangspunkt, og det holder bare længere tid generelt, hvis du spørger mig. Og så kan jeg sgu godt undvære, altså det seneste nye grafikker, hvad ved jeg. Selvom ja, det er nice, men det er jo ikke alt et spil. Alt spillet, gameplayet, det er det, der gør spillet. Det kan godt være, det lyder lidt old fashioned at sige, ja, men gameplayet, det er jo det vigtige. Men det er det jo. Det har vi set 100 gange i forskellige spil, hvor det bedste eksempel er nok Minecraft. Det er jo ikke verdens bedste grafik. Du kan selvfølgelig få nogle texture packs, der gør det bedre. Men det er jo langt fra god grafik anyway. Men folk, de spiller det. Det er på grund af gameplayet. Fordi det er et sjovt spil. Det er et godt spil. Altså. Men ja, det er ikke grafikken, der trækker det i hvert fald. Og det er nødvendigvis heller ikke et spil, der ser ud ligesom Battlefield gør. Hvis vi for eksempel tager konsoludgaven. Jeg spiller stadig Battlefield, selvom det langt fra ligner noget, man kan se på en PC, og den kun kører med 30 frames per second, og hvad ved jeg. Hvor man jo på PC kan få rimelig mange frames per second. Jeg tror, jeg så en video med en, der kørte på Ultra, og stadig havde sådan over 1000 frames per second, og en skød. Hvilket jeg synes er lidt vildt. Men ja. Det er den største grund til, at jeg ikke har valgt PC, det er fordi der er nogle udfordringer ved det. Altså plus, hvis du, jeg ved godt, man kan bygge en PC til at gøre det, men
Igen, jeg ejer intet udstyr. Jeg ejer hverken skærm, mus eller keyboard, eller nogen som helst former for komponenter, en PC kunne bruge, eller der skulle bruge til en PC. Så jeg skulle ud og købe det fra scratch, og så bygge det selv. Eller i hvert fald få lidt hjælp til at bygge det måske. Og det ville nok komme op og runde ca. 15.000 kroner, tror jeg. Og det synes jeg er mange penge at give for en PC, der lige skal udskiftes om 5 år. Hvor man kan sige, hvis jeg køber PlayStation 4'en, hvis den holder bare lige så lang tid som PlayStation 3 gjorde, så er det altså 7 år. Det er alligevel 2 år mere, ikke? Altså, nu ved jeg ikke, det kan også godt være, at en PC, det måske max holder sådan 3 år. Det kunne jeg godt forestille mig, det var et tilfælde, specielt her i 2013. Eller i 2012. Var det 2012? Jeg tror, det var 2012, hvor Battlefield 3 og alt sådan noget kom. Der er ganske en hel masse, der var ude og opgradere deres PC for at kunne følge med på Ultra, hvad ved jeg. Men det er grunden for, at jeg konsolspiller frem for PC-spiller. Jeg har overvejet at købe en PC, men jeg tror sgu ikke, det bliver til noget lige forløbig, selvom jeg gerne vil. Men så... Ja, jeg synes, det er mange penge at smide ud af vinduet. Eller det er jo teorien ikke at smide det ud, men mange penge at bruge på en ting, jeg ikke vil bruge, ikke vil bruge særlig meget, lad mig sige det sådan. Så for dem af jer, der har spurgt omkring PC og konsol, så er det mit svar. Så håber jeg, det svarer nok. Og så ses vi i næste video. Hej.